Økonomisk liv i Athen. Athen var en rig by på grund af store mængder sølv. Dog gik mange af pengene til søforbundet for at oprette den store athenske flåde. Derfor mærkede indbyggerne i Athen ikke meget til byens velstand, hvilket man efterfølgende har kunnet se på især de private huse. Normalt bestod privathusene af en række mindre rum med en gårdplads i midten. Husene var bygget af materialer af lav kvalitet. Selvom Athen var en rig by, kunne Athen ikke brødføde sig selv, og måtte derfor importere varer, især som korn fra Sortehavsområdet. Ydermere skyldes denne import også, at byer i Middelhavsområdet kunne producere korn billigere end Athens bønder. Dette medførte, at athenernes daglige fornødenheder var små. Derfor bestod maden oftest af brød, oliven, tørret finer og anden frugt. Familie, kvinder og børn. Det græske samfund var udbredt et mandssamfund. Dog var huset kvindes domæne, hvor hun lavede mad og passede børn. Det eneste sted, hvor kvinder havde fri vilje, var i Sparta. Sparta adskiller sig også gennem børneopdragelsen, da børnene ikke blev opdraget i hjemmet, som de ellers gjorde i det græske samfund. I det græske samfund var der tradition for, at børnene gik i privatskoler, hvor de lærte at læse og skrive. Prostitution og biseksualitet. Pigerne blev gift som 13-15-årige, altså da de blev kønsmodne. Mændene derimod blev først gift som 30-årige. Denne forskel gav grund til en del prostitution. Derudover var biseksualitet ret udbredt i det græske samfund. Mændene forelskede sig især i ganske unge drenge, som de traf på sportspladserne. Biseksualiteten ser vi for eksempel også med Alexander den Store, hvor der er myter omkring, at hans undersåtter eller soldater havde affære med Alexander på skift.